Jeg har fundet glas frem, og så har jeg fundet gudbider frem. Og så tager man en gudbid. Og så tager man simpelthen lige og dumper den ned i glasset her. Og så skal hunden se, om den kan få den ud derindefra. Og det kan hun få mig tid til at gå med. Men nu har jeg selvfølgelig ikke vist hende, at jeg har gjort den. Så det er sådan set spørgsmål, om hun kan finde. Hold, prøv at se. Ja, ja, lige præcis. Og så væk med den der. Hun skal også gerne se, at den kommer der i. Her, Kirsten. Kirsten. Bak. Bak. Dygtig. Kirsten. Prøv lige chill ud. Her. Yes, den er der. Den er der. Sådan. Og så får hun lige tiden til at gå med det. Der var han. Yeah! Og klassen kom tilbage for en gang skyld. Det var godt. Nu prøver jeg så en, der er lidt sværere. Det er ikke sikkert, hun forstår den. Men vi prøver. For hun kan godt lide de her gudbier, jeg har fundet af. De er rigtig gode. Der. Der. Den er der. Den er der. Det kan godt være, den er for svær for hende. Den er derinde under. Du skal bare finde ud af at løfte glasset. Ja! Hvordan løfter man glasset? Ja, man kan skubbe med det. Ja, nu får vi se på. Hvis du lige prøver at bakke, hva'? Prøv at se her. Det kan godt være, at den øvelse er for svær for hende. Det er jo ikke meningen, hun skal miste interesse. Og det skal være nogle glas, man ikke er bange for at miste. Ja, man får glasset. Tak. Og den er stadig den. Den er stadig den. Så du ikke få den ud derfra. Kirsten, der var han. Og se der. Og se der. Ja, yeah, der var den. Og det fik I også med. Okay. Så tager vi glasset, og så prøver vi igen. Jeg kan godt være, at den her, det er den svære udgave. Men det er jo en opgave i sig selv, og den skal jo løses. Hvordan får jeg den der op derfra? Ja, hvordan får du den op derfra? Det er det, det går ud på. Sådan der. En af dem her. Den er der. Sådan. Hun har fundet ud af, at man skal vælge glasset så langt, så godt, for hun kan ikke få sit store hoved derned. Men hun vil ikke have den. Okay, nu har hun fundet ud af, at man kan løfte glasset med munden. Det er jo ikke noget bare tykke det større kisten, jo.
teknisk snille. Nå, hvor er du dygtig. Og det var fint. Den er så fin, den der. Det burde hun jo også have en god pid for, men, men det, vi har lige en god bid ad gangen. Den er der nede i. Den er der nede i. Lad os lige prøve at starte fra toppen af. Åh, oh, der kom den ned til snuden, hva'? Ja, så kommer den ned til snuden, når du gør det. Og så forsvinder den ned i bunden igen, det er heller ikke nemt. Nej, den er meget frustrerende. Yeah, det var den! Prøv at se der, Kirsten! Prøv at se derovre! Skynd dig derovre! Skynd dig derovre! Den er længere over! Derovre! Den er derovre! Prøv at se der! Derovre! Den er derovre! Over ved madskålen! Over ved mad! Søge! Jamen, den er ikke der. Den er derovre. Ja, hvordan fortæller jeg dig det? Det gør vi den her. Ej, den lader så op i vandskolen. Ja, så leger vi med musen i stedet for. Men prøv at se her, Kirsten. Jeg synes, at den her over, jeg forsøgte at vise dig. Men jeg kan godt forstå, den tager jo selvfølgelig. Det er klart. Der var den. Okay, er du klar til en mere? Er du klar til en mere? Skal vi have en med? Vi tager en med. Ja. Den smasker godt og længe, den der bitte godbine her. Sådan den der. Jeg havde fået den ud, og du tog glasset med til mig, det var godt. Det gik stærkt den her gang. Var det mere held, end det var forstand? Ja, det tror jeg faktisk, det var. Tog du den ud, og putte den ind igen. Det der. Søge. Der må være henne med mit lår et eller andet sted. Det er sådan under hende. Den er i hvert fald løb. Den er i hvert fald væk. Der var han. Skal vi prøve igen? Det prøver vi igen. Er du ved fladen? Men de smager godt, hva'? Ja. Så bliver det den sidste. Værsgo, Kirsten. Værsgo. Nå, hun lader sig distrahere nu. Det må være din måde at sige stop på, tænker jeg.
skyld. Tænd så. Tænd så. Tænd så. Det har du ikke lyst til. Okay. Er du sikker? Jeg prøver da lige til en kigger. Hold da lige. Der var han. Så kæft, du gør det. Der. Helt derovre tilbage. Hvordan kan det være derovre, når det... Ja, det forstår jeg heller ikke, Kirsten. Hvordan delen gjorde du det? Skal vi prøve igen? Det var måske ikke så flad, som jeg ikke troede, det var. Hun er i hvert fald ikke så ivrig, som hun var i starten. Meget tørstig lille uf. Ja. Meget tørstig lille uf. Hun virker ikke så driftsløst, som hun var, da vi startede. Så det siger, at hun er ved at være træt i hovedet. For det er en det er en tænketankeopgave for hende at løse den. Du er godt, Kirsten. Ja, du er godt. Så er du færdig. Du er godt. Ja. Yeah. Så sætter vi den på plads. Det var sådan bare lige det, jeg ville. Jeg vil bare lige gå i bil, et glas. Så kan man også godt køre dem trætte. Kirsten har ikke helt forstået det der med at sætte sig endnu. Så det er nok en af de ting, jeg burde have lært hende først. Men jeg har også brug for at holde hende aktiveret ind i hovedet. Yes. Jeg har ikke helt forstået begrebet af, hvordan man præcis får hende til at sætte sig. Okay, hvis I sætter dig, så sætter du dig. Kan det passe? Er vi så heldige? Er vi så heldige? Okay, så slapper hun af. Det er godt. Dygtig. Jamen, der er ingenting i, Kirsten. Prøv at se, der er ingenting i. Så er der ingenting i, nej. Så prøv lige at slappe af, ikke? Prøv lige at slappe af. Rolig. Så der. Bup. Nej, det er ikke rolig. Det er Kirsten, der er helt vildt ivrig. Kirsten? Ja, hun ved godt, vi skal noget. Jeg har ikke kommandoer for, nu skal vi lave noget, nu skal vi ikke lave noget, nu er vi fri, nu er vi ikke fri. Så nu prøver jeg lige at se, om vi kan få hende til at forstå, at hun skal sætte sig der. Nej, så begynder hun at knære mine fingre, fordi den lugter lidt af det der noget. Ja, hæng du hen over der. Sådan. Så vi skal styre på din lille banana. Så. Rulle. Jeg aner faktisk ikke, hvordan jeg bør gøre det her. Men jeg kan gøre sådan her. Og så kan jeg tage en. Sådan. Værsgo! Nej, det er det, du skulle. Du skulle prøve at se her.
Kirsten. Hallo. Det skete så lige akkurat uden for skærmen. Men hun lagde kruset ned, og så rullede den rundt, og i den rullede rundt, så faldt smagsprøven så ud. Det var jo ikke lige super godt optaget af mig. Desværre.